Her viser hvordan man opretter maskiner på vores aktion. Når man logger ind og går ind på vores startside, går man ind på opret maskiner. Jeg skal nævne, at man også kan oprette maskiner via vores app, der kan downloades som farmproof på både iTunes og Google Play. Her ønsker jeg at oprette en traktor, så jeg går ind på landbrug, vælger undermenuen traktorer og kommer ind på stamdata. Her opretter jeg, hvad det er for en maskine. Det er en Ford. Den hedder 5610. Og den har et stilnummer. Vi har ingen registreringsnummer på den her maskine, og den blev til gengæld indregistreret i 1999. Og jeg angiver standen, normal slitage i forhold til alder. Jeg har ikke fuld servicehistorik. Den er gået 6734 timer. Og den her model kan køre 40 km i timen. Den bruger diesel uden AdBlue. Den har 125 heste. Og bagdækken det er 600-65 R38. Fordækkene de hedder 480-65 R28. Jeg har nedenunder lidt oplysninger, jeg bruger til transport. Den her maskine vejer 3200 kg. Den er 5,60 meter i længden. Den er 2,80 i højden. Og har en bredde på 2,30 meter. Feltet tillader også, at vi indtaster interne oplysninger. Det kunne være et nummer her. Så kan jeg gå ind og tilføje information om maskinen. Altså dobbeltvirkende udtag bagud. 2. Der er liftkategori 3. Og PTO bagud. Jeg går videre her og kan oprette forskellige udstyr, der er på den her traktor. Den er firehjulstrukket. Det er centralsmøring. Der er krybegear, trykluftbremser. Og vi kan følge med ned i, hvad der er her. Der er aircondition. Der er passagersæde, sædevarme, radio, kabineaffjedring. Efter kommer jeg videre til klassifikationen, og meningen med klassifikationen er, at der er altså alt hvad der er i vejen med maskinen, det kunne være eksteriør i det her tilfælde, skærmene, og det er lakeringen, den er noget med i lakken, og det eneste jeg tager, det er interiør på forsædet, førersædet, er hullet. Inden mangler jeg lige at angive dækkene, hvor jeg har noget mønster tilbage. Der er 70%. Og der er plads til en kommentar her. Flot og endelig skal jeg lægge billeder ind. I det her tilfælde har jeg taget billederne i forvejen, og der skal minimum 4 billeder til, for at systemet er tilfredsstillet. Man kan tage lige så mange billeder, man vil. Hvis ikke man gør noget, er det første billede det, der er forsidebilledet. Jeg ønsker, at det bliver nummer 2, så jeg går ind og trykker på fluebenet, så bliver det markeret med sådan en orange ramme, og viser, at vi er klar her. Min minimumspris for den her maskine, det er 16.000 euro. Og bemærk, at vi lægger en pris ind, der er en startpris ind, der er mindre. Den ligger i cirka 80% af det her beløb, og så bliver den budt op. Først når den når 16.000 euro, er maskinen solgt. Jeg kan lige tjekke mine specifikationer, om tingene er, som de skal være. Jeg kan nå rette dem her nemlig. Så gemmer jeg og fortsætter. Og så vælger jeg aktionsdagen. Og i det her tilfælde vil jeg gerne have den på aktion om et par uger. Og nu sætter jeg den på aktion. Ved at gå ind på aktionssiden, der skal maskinen komme til syne om et øjeblik. Lad os lige se. Her har vi den. Og som det fremgår, så har vi en Ford 5610 med information, udstyr, klassifikation, services, det her hvor en køber kan bestille betalingssikring eller transport. Og egentlig fremgår det, hvem sælgeren er, hvor det fremgår med
navn og telefonnummer, hvad man skal henvende sig til, hvis man har spørgsmål, inden man byder på maskinen. Så sælger er kendt af køber. Når maskinen er sat til salg, og det bliver budt på maskinen, så kan du som sælger gå ind under min side og mine aktioner. Under gruppen her fremgår det, hvad der er på auktion, og her går jeg ind under den maskine, vi lige har lagt på. Og her ser vi en maskine, og det der fremgår, det er, at der er budlisten. Og lige så vel som at køber kender sælger, så kender du faktisk også dem, der har budt. Her fremgår budlisten, hvad der er budt på maskinen, og hvad bud de er kommet med. Og her er der budt fra starten af 79.100 euro, og så ser man hele budlisten op med navne heroppe af. Så frem man ønsker at kontakte byderen, så står dataene der. Og det vil sige, at hvis maskinen ikke bliver solgt på auktionen, har du som sælger mulighed for at arbejde med det her bud, der er kommet på maskinen. Jeg kan kun sige held og lykke med aktionen på FarmProof. Du er meget velkommen til at kontakte os på vores telefon 20 560 500 eller på vores